fuck, man! Tillykke! Du er vinderen af det nationale pandspil! Ja, det er dig, der står og panda, vi snakker til! Din pand har lige udløst en af præmierne i det nationale pandspil! Tillykke, og tak fordi du er med til at redde min liv! Har jeg fundet en cykel til 10.000? Ja, det har jeg. Nej, hvor sejt!